Handicap kan være mange ting. Det kan være, at man sidder i kørestol, det kan være, at man er blind, det kan være, at man har kronisk hovedpine, og på nogen kan man slet ikke se det, fordi det er et psykisk handicap. Men fælles for rigtig mange mennesker med et handicap, er, at de gerne vil tage en uddannelse. Med et handicap kan det være svært at færdiggøre en ungdomsuddannelse. Det er faktisk så svært, at der på gymnasierne er ca. 77%, der gennemfører en uddannelse, men derimod på erhvervsskolerne er det faktisk kun 50% af mennesker med handicap, der gennemfører deres uddannelse. Her er Mads. Han bliver optaget på kontorassistentuddannelsen. Mads han har brug for meget hjælp, og har derfor svært ved at gennemføre uddannelsen inden for den samme tidsramme som andre uden handicap. Men da kontoruddannelsen er en erhvervsuddannelse, skal Mads tage den på normal tid. Men hvis han nu var startet på gymnasiet, ja, så var sagen en helt anden. Der er nemlig en forskel i lovgivningen. Var han startet på et gymnasie, ja, så skulle gymnasiet faktisk give ham lov til at tage uddannelsen på forlænget tid. Men fordi han har valgt at starte på en erhvervsuddannelse, så må de slet ikke give ham muligheden for at tage den på forlænget tid.